Ja. Er alt okay? Jo. Der er parkeret til. Så er det. Dit gamle brokkehoved. Har du tabt igen? Ja. Du skal ikke komme hen på den her måde. Det skal Jeg sagde, jeg ville ringe til dig. Så skal du vente på, at jeg ringer. Du skal vente på, at jeg ringer til dig. Ringede ikke for Du skal ikke komme mit hjem og intimidere mig. Jeg har ventet hele dagen på det, men ellers fanden er du venner. Kan du holde dig selv? Jo, vi försökte faktiskt få tag på det. Flera gånger. Men det gick ju inte att hitta dig. Jeg er røvfuld af penge, men du kan lege en hel her, hvis du har lyst til at finde. Det tog det så bare lidt mere end en hel her at finde dig. Og finde en eller anden argument ude i Indien, der sad og ved at drikke sig ihjel sammen med nogle luder. Har du holdt min datter væk fra mig i 20 år, fordi jeg knæppede ved siden af en gang? Tror du, det er det? Nej, det er det. Tror du, det er derfor, Jacob? Tror du, knæppede ved siden af en gang? Så er du meget, meget lille menneske, Jacob. Men er det ikke det, du står og fortæller mig, eller hvad? Nej, det er det ikke, du hører det. Du kan ikke Så sig, hvad du mener. Så sig, hvad du mener. Så lugna ner dig, Silvia. Hvorfor fortalte du mig ikke bare, at du var gravid? Så havde vi fundet ud af et eller andet. Jeg vidste det faktisk ikke, før jeg kom ind til Danmark. Nu er det Jacob. Nej. Jacob, jeg skylder dig ikke noget. Du skylder mig ikke noget. Hvad så? Ikke din datter, det halvede. Han snakker med din datter. Skal hun ikke vide, hvad som far? Hun har en god far. Det er... Det du har gjort, det ved du godt, ikke? Men det